Jeg er Tom Gillesberg. Jeg stiller op som kandidat uden for partierne i Københavns Storkreds. Vi befinder os på et meget dramatisk tidspunkt i historien. Vi har krig i Europa. En krig, som allerede nu har udviklet sig til en direkte konfrontation mellem Vesten og Rusland. En krig, som hvis den får lov til at fortsætte, meget vel kan blive til en atomkrig, til menneskehedens udryddelse. Derfor skal vi bryde dette kollektive krigshysteri, som i lang tid har fået lov til at dominere Vesten. Vi skal i stedet sørge for at få stoppet krigen, forhandle med Rusland, give gensidige sikkerhedsgarantier, og så skal vi samtidig også samarbejde, have fred gennem udvikling med økonomiske projekter, som kan bygge verden op rundt omkring. I Europa vil vinteren være kold. Nord Stream pipelinen er sprængt i stykker. Samtidig så står vi med en finansiel nedsmeltning netop nu. Derfor så skal den politik, som Lyndon LaRouche, som vi i Schiller-instituttet i mange år har fremført, nu gennemføres. Vi skal til at gøre ting som en Glass-Steagall-bankomdeling. Vi skal sørge for, at vi får nationale kreditter til infrastrukturprojekter, til økonomisk opbygning. Vi skal knække nakken på finansiel spekulation, og i stedet for at det almene vel, sætte økonomisk opbygning til gavn for alle i førersædet. Derfor skal I hjælpe mig. Derfor skal I støtte min kampagne og gå med i min kampagne og sørge for, at de virkelige løsninger nu kommer på bordet.